Jo, vi hører nede bagved. Ja. Allerførst, god aften og velkommen til prisuddelingsfesten 2019. Det er en fornøjelse at se så stor opbakning, der har været her, og jer, alle jer, der kommer, og hele den store opbakning, der har været generelt, den er lidt tilbage til. Hvis der skulle være nogen, der ikke kender mig, så hedder jeg Kim Lestrand, og ansvarshavende redaktør for det elektroniske medie, der hedder Rundt om Bornholm. Og det er dem, der står bag, det er, der står bag arrangementet her. Lige kort, nogle praktiske forhold. Allerførst, i pausen bliver der serveret kaffe og kage, og det bliver ude i gangen, hvor man kan ud og tage. For de unge mennesker op på første sal, så vil der være sodavand. Jeg regner ikke med, at I drikker kaffe endnu. Og så vil det være sådan, at Preben, som mange af os kender, der PK, han går rundt og tager billeder. Og hvis der nu skulle være nogen, som ikke ønsker at komme med på billedet, så sig lige til Preben, hvor det være, jeg ønsker ikke at være med. Men ellers så tager han. Og der bliver taget en video heroppe, løbende, og det er primært hernede. Han filmer ikke rundt i... Og så kan det være, at der var noget presse i øvrigt. Godt. Formålet med prisuddelingen her, det er jo at danne anerkendelse og respekt for nogle folk, som har lavet et unikt stykke arbejde, og noget, der går ud over det helt sædvanlige. Det hele ideen med prisuddelingsfesten, det er at anerkende folks præstationer og resultater. Vi har tre priser, vi skal uddele i dag, og den første pris, det er årets oplysende Bornholmer, den er tilbage til, og så har vi senere årets socialpris, og så har vi Sport of Excellence. Sport of Excellence, lige for at tage den, i 2015 blev den etableret og indviet, og det var Henrik Jørgensen, der fik den. Og i 2016, der var det pistolskytten Karen Hansen. Som I sikkert alle sammen ved, så døde Henrik for cirka 3 uger siden, og det var et stort tab for Bornholm herover og for sporten generelt. Den største sportslegende i min verden, vi har haft herover. Han var den første modtager af prisen, som sagt, og når man får prisen, så bliver man også optaget i den bornholmske Hall of Fame. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt, at... Så jeg synes lige vil kort fortælle lidt om Henrik, når nu at det er sket. Henrik, han scorede 16 danske mesterskaber. I 1985, der lavede han en rekord i maraton, og den rekord, den holdt i 30 år i de nordiske lande. Og den er stadigvæk gældende i dansk atletik. 34 år siden, den er stadigvæk rekord. Det er meget, meget imponerende. Hans mailadresse er faktisk tiden, når man skulle skrive til Henrik. 209-43-00, var det fra, det var tiden. Henrik, han blev også nummer 9 ved VM i 1987, og han blev nummer 12 ved VM i 1983. To gange, der har han været med til OL, det har han været i 1984 og i 1988, og der blev han blandt de 20 bedste. Han er vinder af Copenhagen Marathon 2 gange, og han vandt også Hermitageløbet 5 gange. Og så kommer vi til hans store præstation, det var London Marathon. Han deltog i 1983, blev nummer 3, i 1985 blev han nummer 5, og det var det, han satte rekorden, som stadigvæk gældende, og i 1988, der vandt han London Marathon, blev nummer 1 derovre. Jeg synes, i respekt for Henrik, skal vi rejse os op og lige holde nystillet. Præsentere Ekstrabladet chefredaktør på Madsen. Poul, vil du lige rejse dig op? Giv mig en hånd. Og så er der også en fornøjelse at blive velkommen til Danmarks mester i stand-up, Philip de Vazier. Værsgo. Og til sidst har jeg godt lov til at præsentere 2 mennesker, som har hjulpet mig rigtig meget. Og det er en eksil-Bornholmer, en tidligere Bornholmer, eller en bornholmsker, der har flyttet over. En dejlig forretningsmand, dygtig forretningsmand, og det er konen også.
Det er Per og Dorte. Per og Dorte vil lige nå at rejse op. Det er tilbage til. Per og Dorte står bag rigtig mange ting af de ting, der sker med mit medie nu. Og det er det, der er afgørende. Godt. Inden vi går videre, så vil jeg gerne lige give en kort præsentation af mediet rundt om Bornholm. I 2016, der fik jeg jo en blodprop i hjertet, der desværre gjorde, at jeg fik rigtig store problemer med at være fysisk. Når man har været aktiv hele sit liv, har selvstændig virksomhed i 18 år, siddet i DBU's bestyrelse, rejst hele verden rundt, og tidligere soldat, så var det svært lige pludselig at skulle sidde ved derhjemme, og se på konen også. Nej. Men derfor så tænkte jeg, at jeg skulle sidde ved computeren. Og så begyndte det her med et medie, fordi jeg synes, vi manglede et kritisk medie herovre på Bornholm. Nogen, der tør at sige nogle ting, som var faktuelle og så videre. Ja. Noget, der var udfordrende for dem, der sidder politisk elite, og dem, der sidder på kultureliten. Altså gå i dybt med tingene. Så derfor så lavede jeg medier rundt om Bornholm, og der satte jeg mig nogle mål. I 2018, der skulle der være 200 læsere, forskellige folk, der var inde og læse mediet. Og i 2019, altså det år, vi er i gang med, der skulle der være 400, altså fordoblet. Da jeg så så de reelle tal, når jeg kom i gang, så blev jeg helt chokket. 2018, der er 11.716 forskellige mennesker, der er inde og læse. Det svarer til 32 personer, nye personer hver dag. Det er jo fantastisk. 32 nye personer hver dag, der går ind og læser. Og cirka 3.000 kommer igen og læser fast, og så er der nogen, der kommer lidt mindre igen. I 2019, der er det stillet, så det er 38 personer per dag. Og jeg havde lige en kort pause, fordi jeg havde personligt dødsfald i familien, og derfor var jeg lidt inaktiv i starten, så det er faktisk endnu højere, der, hvis man skulle se på forhold til aktiviteter. Det er sådan, at der er cirka 400-800 gennemsnit, der læser artiklerne. Og de, dem, der er mest læst, de er oppe på over 1000. Kan I høre mig nede, Daniel? Ja. I starten, der var det bornholmere. Man kan jo se, hvem det er, der læser. Ikke personligt, men hvor de kommer fra demokratisk. Og efterhånden, så blev der flere og flere udløs. Og på et tidspunkt, så får jeg en besked fra en person. Og overfra, jeg har aldrig mødt manden før. Han siger, Kim, jeg skrev en artikel om Donald Trump. Det skal man passe på med i Danmark. Og der har han skrevet om midtvejsvalget omkring, at han faktisk har klaret det rimelig godt i forhold til tidligere præsidenter, hvordan de har klaret midtvejsvalget. Eksempelvis Obama og Clinton. Og han skriver, at han synes, det var en god artikel. Det var noget af det bedste, han har læst. Og en meget super artikel omkring tingene. Og den vil han lige dele på en professors hjemmeside. Jeg kendte ikke professoren, jeg kendte ikke manden. Men jeg synes, det var pænt gjort af ham. Og så skriver han lidt senere, Kip, der er altså omkring 125, der var inde og like din side. Hold op til på en professors hjemmeside. Så kommer der en mail lidt senere på, eller en besked lidt senere på aftenen, om at nu er der altså endnu flere, der er derinde. Og så sagde han, nu skal jeg have været inde og se, men nu skulle jeg altså ind og se, hvad det var for nogle typer. Og så gik jeg ind og så, det var højtuddannede mennesker, de fleste af dem, der var flere professorer osv. Og det var jo en helt anden oplevelse lige pludselig, fordi da jeg havde sendt den på Facebook, så var der rigtig mange, der svinede mig til og sagde, men, hvordan kan man skrive noget positivt om Donald Trump og så videre, der var man en idiot og så videre. Men lige pludselig fik jeg den. Den mand, han er tidligere bornholmer. Han sidder her i aften. Det er første gang, jeg møder ham. Han er lektor, underviser i samfundsfag. Han kommer for at bakke op. Jeg synes også, Niels, vil du ikke have lov at rejse dig? Jo. Tak for det. Og så tænker jeg, når jeg nu nogle gange står, så tænker jeg, hvad er det, der gør, at den her succes, det synes jeg er en succes omkring mediet her. Og der, når jeg diskuterer med folk, og det gør jeg med rigtig mange, så er det jo sådan, at Bornholm er en fantastisk ø. Jeg elsker Bornholm, og vil ikke flytte derfra. Men det er også en lille indgroet ø. Og folk kender hinanden, og man kender magteliten, man kender politikere, man kender kultureliten. Og det vil sige, at man har svært ved at tør sige noget, fordi næste dag, der er man afhængig af dem i en eller anden. Jeg har talt med rigtig mange journalister. Hvorfor er I ikke mere kritiske omkring tingene? Nogle de er måske ikke uddannet godt nok, men det er de fleste er trods alt. Og der må jeg sige, der siger de til mig alle sammen, eller dem, der har sagt, de siger, netop næste dag, der kan jeg risikere, at jeg skal være afhængig af dem, nede når jeg handler, eller i kommunen, eller et eller andet. Og det er rigtig, rigtig uheldigt, synes jeg. Det kunne jeg godt tænke mig, at vi fik ændret. Lad mig give et eksempel på det her. Som I alle sammen sikkert ved, der har læst artiklerne i mine, så en af de ting, jeg går op i, det er befolkningsudviklingen herovre.
Og i august måned var der en journalist på DRP4, der sagde, at befolkningstallet var steget markant, og vi ville blive 100 flere ved udgangen af 2018. Alt var forkert. Det viser, at det kom de officielle tal. Han havde brugt nogle tal, der slet ikke var officielle. Det var nogle kommunale tal, men nogle tal, som man ikke kunne sammenligne med andre tal. Så var det vist, at vi var gået markant tilbage i det kvartal, og nu er vi blevet 60 færre borgere på Bornholm her i udgangen. Men det, der var endnu mere ærgerligt og kedeligt, synes jeg, det var, at TV2 Bornholm og Bornholms side, de bragte bare artiklen uden at gå ind og undersøge og kritisere, eller undersøge, om det var rigtigt. Og selv kommunen, de smed den på hjemmesiden, fordi det går godt på Bornholm. Ja, det var bare et eksempel på det. Og en anden lille sjov episode, det var jo, da Bornholms side fik en ny chefredaktør, Søren Christensen, var han jo egentlig okay, da han startede med at skrive nogle gode ledere. Lige pludselig synes jeg, at han blev meget borgmestervenlig og stikket hende lidt op af benene osv. Det er jo trods alt en venstreavis, så det undrer mig jo meget. Men så fandt jeg ud af, ved at snakke med en anden journalist, at Bornholms side havde lige pludselig fået Folkemødeavisen, de skulle lære den og trykke den. Og det var da en dejlig lille indkomst, man kunne få der. Så det var pludselig, det lige faldt sammen, de to ting, at de ændrede karakterer. Nu bliver jeg kaldt Søren Solskin. Ja, nogle gange så bliver jeg kaldt en sur gammel mand, især ældre bornholmere, der har boet over i alle år. Og jeg er nok ved at blive gammel, ja. Men det at være sur, det har jeg aldrig været. Jeg har altid været positiv, udviklingsorienteret og vil gerne det. Men som jeg også siger til de her mennesker, fordi man er kritisk, og kritisk det er faktisk et positivt ord i min verden, det behøver ikke være negativt. Så kunne det jo være, at de skulle tage og forlade øen en gang med og opleve, hvordan det skete, hvordan det udviklede var i resten af Danmark. Også der kommer andre steder, ser, der sker altså også rigtig meget rundt omkring. Den her opbakning, der er, den sker altså ikke kun læsermæssigt. Lige nu, så er det helt vildt, hvor meget jeg får støtte fra masser af virksomheder. Bornholmske virksomheder har bakket op om det her, og der vil jeg godt specielt nævne en rigtig stor sponsor, det er Lottes Blomster. Lotte, vil du have lov at rejse dig op? Lottes Blomsterværksted. Lottes Blomsterværksted. Det er husket, det her er ikke Lottes Blomster, det er Lottes Blomsterværksted. Og det har været en fornøjelse. Jeg har også rigtig mange andre virksomheder herovre, og de vil mødes om lidt, der bakker op omkring det her. Men der er også kommet mange overfra. Så sent som her forleden, der fik jeg en stor sponsor, Flash Marketing. Og der synes jeg lige også, der er to kommet. Jeg synes, I rejser op og så lige hilse på en tom. Det var lidt. Tak for det. Og det er mange penge, der bliver lagt. Det er ikke bare lige 1000 kroner. Vi er oppe i større, meget større beløb. Og der står flere virksomheder på vej. Og det er specielt Per Dorte, der har hjulpet mig rigtig meget med det netværk, de har over på den anden side. Per Dorte har selv to store firmaer, et eventfirma, Time to be Entertained, og så har de et massivt et økonomisk rådgivningsfirma. Ja, der er nogen, der har sagt til mig, lav en avis, trykt avis. Og det har jeg tænkt rigtig meget over med den succes. Jeg tror bare ikke, at avis er fremtiden. Trykt avis er ikke fremtiden. Man kan se bevisen herovre i hvert fald, den har det svært, og det ser man også tallet falde andre steder. Jeg tror på, at det er noget andet. Så fremtiden, det jeg vil lave fremadrettet med den store opbakning, det vil blive, at jeg finder et lokal et eller andet sted her i Rønne, og så vil indrette det som et lokal, hvor man kan tage interviews med folk, lave debatter, og så vil jeg livestream direkte på Facebook, så folk kan følge med hjemmefra. Og der vil blive masser af direkte kontakt og mange andre ting. Vi vil lave nogle foredrag herovre, det synes jeg også, vi mangler. Nogle foredrag med dygtige mennesker, vidende, kompetente folk, der kan debattere med hinanden. Vi har det ved folkemøde og indimellem, men ellers har vi sjældent noget. Så tror jeg, der vil komme en lille musikliste på hjemmesiden, og så vil jeg engagere nogle faglige personer på nogle bestemte områder, som kan lave nogle artikler og lave nogle ugelige 14 dage nogle artikler om nogle bestemte områder. Og til allersidst så vil jeg sige, at jeg har længe gået og ønsket at lave en stor event på Bornholm. Det vil medierne gå bagved i samarbejde med en masse virksomheder og organisationer herovre, og det vil blive om cirka 2 år, at vi lægger det første. Så med det, så vil jeg sige tak, fordi I kom. Håber, I får en god aften. Og så vil jeg sige, så skal vi lige have et nummer, og så vil bagefter vil vi uddele den første pris. Tak for nu. Jeg havde oprindeligt lavet skærmen, så bandet kunne stå bagved, men...
søger lidt. Havsen, du tager dig før det første skridt. Hvis du holder mig fast i et øjeblik. Og nu kan jeg høre det. Lyde af hjertet, der giver i snit. Suset og kysser, og vi hører flere. Roser i brystet, når du er det blid. Du i sangene, jeg synger. Du i tonerne, der svømmer. Du i drømmene, jeg drømmer. Du sød musik. Som rock og ukendte gys strømmer i din krop. Alt for meget og slet ikke nok. Rør mig til tår, før du